Jeg sidder her med min Aras-sweater fra Petit Knit, og jeg vil gerne vise, hvordan jeg har lavet de farveskift, der ligger her ved maskemarkør 1, for ikke at få sådan et synligt hak, når jeg har skiftet farve, og hvordan jeg gør i forhold til, at man laver udtagninger efterfølgende og sådan noget. Jeg har lavet en video på konstruktionen på skulderen, så det kommer jeg ikke til at snakke så meget om. Og jeg har tænkt mig at hæfte ender, mens jeg strikker. Det kommer heller ikke til at snakke særlig meget om. Det har en anden video, der viser. Så det er bare, hvordan og hvorledes man gør for ikke at få et hak, og hvordan man gør med udtagningen bagefter, jeg vil vise. Jeg har lavet en lille prøve, og den prøve består af maskemarkør 1 og skuldermasker og maskemarkør 2. Og det er jo her ved maskemarkør 1, man skal skifte farve. Så nu vil jeg lige strikke hen til maskemarkør 1, samtidig med at jeg hæfter ender på den nye farve. Så den lægger jeg til, mens jeg strikker hen til der, hvor jeg skal skifte. Og når man hæfter her, så er det vigtigste, altså at trådspændingen er på den nye farve, den bagerste. Fordi at hvis den anden skulle poppe om på ret siden og ikke være stram nok, så kan man altså bare lige hive her, så bliver alt fint. Og nu skal jeg så lave en udtagning ved maskemarkør 1. Og hvis du synes, det er svært, mens du holder på 2 farver, så slipper du altså bare den, du er i gang med at hæfte. Og laver din udtagning. Så flytter jeg min markør, og så skal jeg skifte farve. Så jeg tager fat i den gule igen, og bytter rundt på dem, sådan så den gule er længst væk fra mig, og den jeg nu skal hæfte er inde ved mig. Og så skifter jeg bare, og hæfter den lyserøde med. Og så vil jeg lige strikke om til vrangsiden og vise, hvordan jeg gør derom, for at ikke få et hak. Nu er jeg omme på vrangsiden af mit arbejde. Jeg har strikket vrang hen til den sidste gule maske, som er den første, jeg har strikket. Og nu vil jeg gerne gøre skiftet så usynligt som muligt. Så det gør jeg ved at gå ind i den lyserøde maske under, sådan her, og sætte den op på min pind. Og så strikker jeg de 2 masker vrang sammen. Sådan der. Så flytter jeg min markør, og så skal jeg lave en udtagning i længden. Og vi skiftede jo her på runden før, eller på pinden før, så længden er jo faktisk en af de her 2, vi har hæftet, enten den gule eller den røde, de ligger her. Og der synes jeg faktisk, at det er pænest, hvis man tager den gamle farve, som i mit tilfælde er lyserød, den der er hæftet i, jeg skal lige finde den er her, der, og laver udtagning i den. Og når man strikker og laver udtagninger her i de her masker, vi har hæftet, så vil det altså lige løsne sig lidt. Så når jeg har strikket et par pinde, så strammer jeg det lige til, sådan så at det ligger pænt igen. Nu har jeg strikket et par pinde mere, og jeg synes faktisk, at den side her med farveskiftet og den her side ligner hinanden rigtig godt. Når du når til at skulle lave dine skulderudtagninger, så ligger udtagningen jo på den anden side af markøren. Så jeg vil lige prøve at vise, hvordan man gør det, mens man skifter farve. Jeg er hen ved min markør, flytter min markør. Jeg har taget den blå med, den er hæftet, så den vender jeg lige rundt på en gang. Sådan der. Og så laver jeg min udtagning med den blå. Og igen, hvis det er bøvlet at lave udtagninger, slip den farve, du ikke skal strikke med. Lav din udtagning, og så fat i den igen. Og så strikker jeg videre med den blå, mens jeg hæfter den gule. Og jeg strikker lige rundt til min vrangside, så vi kan se, hvordan jeg gør derom. Jeg har strikket hen til den sidste maske, den første blå, og der tager jeg altså igen den underliggende i den gamle farve med op, sådan der, og strikker de 2 vrang sammen.
Og så strikker jeg vrangpinden ud. Nu har jeg lige strikket et par omgange, og vil bare lige vise, hvor ens de her to sider er, selvom at vi laver farveskift midt i det hele herovre. Den sidste form for udtagninger på sweateren, den ligger her. Det er, hvor vi tager ud omkring en raglandmaske, både på retsiden og på vrangsiden. Og her i det her farveskift, der har jeg altså ikke løftet den gamle farve op og strikket sammen med den nye farve på anden omgang, som jeg ellers har gjort. For jeg synes, det bliver rigtig fint alligevel, og det bliver lidt stramt at løfte udtagningen op, fordi vi laver udtagninger på hver side. Og vi kan lige prøve at sammenligne med den anden side, hvor der ikke er farveskift. Det ligner fuldstændig hinanden. Så der synes jeg altså ikke, at det er nødvendigt at løfte den gamle farve med op og strikke sammen med.